Velkommen til den store hestestald fra Horse Club. Vågn op, Hanna. Hej, piger. Lad os gøre hestene klar. Alle er super spændte på at komme til det store hesteshow. Sarah eller Tori? Hvem mon vinder det gyldne trofæ? Til hesteshowet er der masser af gode oplevelser for alle. Horse Club fra Slike. Nyheder i butikkerne nu.